Det er faktisk en musikvideo. Hvor hun skal tage din tidsmand frem og suge på den? Ja. Først skal du suge mig, så bagefter så boller vi. Det lyder vældig smart. Det lyder som en fantastisk historie. Jeg har set klip med din pik. Du har pralet med, hvor dygtig du er. Du kan jo ikke modbevise det, Rudi. Først så sutter du min pik for at gøre den stiv, og så boller vi bagefter. Så må vi kigge på den, og så hiver vi en pik frem. Så begynd nu. Så jeg bliver knaldet nu. Tænker du ikke på en 15-årig pige? Jo. Men nu står hun jo netop lige her. Så kan du spørge hende, og så boller vi. Er det nogenlunde korrekt? Ja, det er helt korrekt. Og så boller vi. Boller vi. Hvad er det for noget, du finder på? Måske betyder det her, at han for fremtiden vil have lidt sværere ved at få unge piger i sit net. Der gik kun en time fra Rudi Frederiksen forlod studiet, til han var i gang med at fjerne sin pik hos Ringkøbing Amt.